Energi Danmark er en af Nordens førende energihandelskoncerner. Virksomheden sælger el og gas til erhvervslivet, de offentlige institutioner og håndterer salget af strøm for blandt andet decentrale kraftvarmeværker og vindmøller. Desuden handler Energi Danmark med vedvarende energi i form af miljøvenlig el, vandkraft, CO2 og vindenergi. Julie Jochimsen Kurzweg er uddannet Kant Mærk og porteføljemanager i Energi Danmark Forvaltning AS. Hvor Energi Danmarks hovedkontor ligger i Aarhus, ligger datterselskabet Energi Danmark Forvaltning i København. Her hjælper Julie virksomheder med rådgivning og risikostyring på de meget flygtige energimarkeder. Hun udarbejder dybdegående analyser af både markedets udvikling og virksomhedens forbrugsmønstre, så hun kan fastsætte en strategi, og virksomhederne kender deres elpris fremadrettet. En stor del af arbejdet foregår på tværs af nationaliteter, og derfor er den imødekommende atmosfære blandt medarbejderne ekstra vigtig. Spændende internationale opgaver og et stort ansvar motiverer konstant Julie til at blive bedre. Der er rig mulighed for såvel personlig som faglig udvikling i Energi Danmark.